Hallo og velkommen til. I dag der spiller vi med Sagi og Isko. Det er lidt tid siden, Sagi har vist haft noget eksamen og sådan nogle ting, så han har ikke lige været på. Det er også fair nok. Jeg spillede, altså jeg plejer at ligge sådan, hvis man sådan, det er det rigtig gode forhold, det er det helt vildt dårlige forhold, når jeg så plejer at ligge her måske. Jeg tror jeg lagde hernede i dag eller sådan, altså den, jeg ramte ingenting. Jeg var bare så elendig. Så jeg blev simpelthen carried. Sagi han, ja, han carried lidt meget. Isko faktisk også, gør nok også bedre end mig. Så, ja, det var ikke kønt. Det var det altså ikke. Ja. Men det var da hyggeligt at spille lidt med dem igen. Det er lidt tid siden. Så, enjoy the video. Jeg må op, kan se. Det har jeg ikke. Så det går. Jeg har heller ikke spillet i mere end nu. Så. Nej. Det kønt var det ikke. Jeg kalder nok allerede nu. Du har været på grinding. Ja, jeg er lidt ved at spille nogle solosquad og alt muligt. Ja, men det er jo så i sådan nogle af de der game modes der, så det er jo skill-based matchmaking. Men ja, det var da meget sjovt. Nå, det er en. Men han er hvid. Det er nok. Jeg har 5 skud tilbage. Åh, for. Åh, for. Ah, jeg har skud i den der. Men der er en der igen. En mere. Kæft, der er mange mennesker. Jeg har ikke nogen skud. Jeg har et skud til min shotgun. Har du AR-skud? Nej. Ej, det ramte det der dommer. Dommer. Ellers jeg er 14. Jeg må se. Hvis, der er ikke nogen match, så vi satser lige. Ja, robot. Du gør det ikke. Ej, det er travlt, det der. Han gør det ikke. Han gør det heller ikke. Der er en. Er du? Fuck. Hvor er den? Der er 2 mænd over øst. De kom i bilen. Og så er der en på mig også, åbenbart. What? Okay, okay, der er en lige sådan af mig. Jeg er ikke mat til det der. Mate. Jeg er ikke mat. Prøv det. Jeg kan bygge en væg. De er nok løbet ind i garagen. Nå, der er lige på mig. En lige på mig. Okay, han dobbeltdinger mig bare op. Det er 2 big pump i den kiste. Hex. Og jeg er også chokt på den. En nok. Iron! En der er 1 HP. Jamen, jeg har lige... Jeg bliver lige... Jeg ved ikke, hvordan Iron Man kom op til mig, men det gjorde han nummeren. Jeg har chokt places. Der er ikke nogen rift. Jo, det var der. Okay. Hvor er to? Jeg mistede damage i det der. Eller mistede liv. Hjælp. Wait, det gør du også? What? Det er nyt. Wait, der er en and. En and? Nej, no mind. Det er ikke en and. Det var da fint, at jeg kunne låse det ind, så de tog den hjul. Skal du have til bålet? Nej, fuck bålet. Siden hvor enormt begyndte at damme sig. Nå. Jeg tror måske, jeg har ude lige til kun for tidligere. Jeg hoppede ikke. Jeg tumlede ned af bilen. Jeg hoppede ikke ud. Jeg var skadet ind i bilen. Nå, bag der. Hvad? Jeg bliver kastet rundt. Nej, nok. Nice. What, han laser teammaten der? Det er det, jeg siger. Det er helt vildt. Altså, hallo? Shockwaves. Hvad er shockwaves? Det kunne godt være, det der er en god idé. What, han okay, han ramte godt. PlayStation? Ja. Det er han også. Okay, ja, super. Så spiller vi one shot kun. Hvorfor fanden har den skiftet til det? Hvorfor har den begyndt at gøre det? Skift til det der limited. Sådan der. Det er for den gerne ville have, at vi skulle synge. Synge? One shot, det er så all it takes. Ja, okay. Der var jeg ikke helt med. Oh. Det er ikke engang sådan. Du. Nej, det ved jeg godt. Men det kunne man godt synge, som det mindede om. Ja, det kunne man også rigtig godt lade være med. Nu skal også en god idé, faktisk. 50-50 mellem mig og ham, men du ikke ved. Er nokt. Ej, men for helvede der kønne, ja, du men... respekterer ikke den her 50-50. Nej, det gør jeg ikke. Jeg vil gerne lige redde dit liv. Nu har du reddet mit liv så mange gange i de andre games, så tænker jeg. Nu er det min tur. Hvad laver han så herude? Jeg tror, han venter på den anden teammate. Nåååh. Ja, det er godt, ja. Hvorfor har han kønne så langsomt? Kønne. Men jeg mangler bare 10. Nå, jeg tænker ikke nødvendigt, for jeg mangler 10 HP. Men han sniger sig rundt om mod
sydøst, og så går han op på bakken og prøver at flank, men så er vi allerede heroppe. Oh. Der er Name. Det er vores lamer. Jeg holder lige udkig, hvis der er mere. Jeg skal skade teammates med biler nu. Åbenbart. Jeg var hoppet ud, så gør den skåne. Der er også en lamer her! Ah, men det er simpelthen da, altså. Det er sgu da lækkert. Sådan er det, når man får isko med, så er det. Min lame. Du bringer held til holdet. Jeg vil gerne, men ikke blive med isko. Den der står deroppe, den kan du også snipe. Nokket en i fighten der. Han blev først af nogle af de andre. Bare lader en big pump, han blev. Er det gode våben? Prøv at fatte den. Kom. Han er blevet nede på den her eneste job billed. Jeg sidder fast inde i min egen Hvordan har han? Det er ikke godt det der. Nej, jeg sidder ikke. Han er en bomber. Ja, det er lækkert. Ja, jeg kan også godt tage is. Ja. Please. Der kommer shield, når jeg dør. Han hopper væk. Det er godt, vi kan nå det. Du dør ikke, Isco. Hvad er det der? Åh, det der. Hvad er det? Er det en jetpack? Det der. Det her? Ja. Det er en jetpack. Okay. En er nok. Nej, så han. Ah, de var helt holdt med big pumps. Der er en nede under os. Okay. Frag. Han er nede. Uha. Jeg har ikke noget range på dem. Er det en, der er over? To. Jeg er blevet ramt af bossen. Åh nej. Ej, men det er løgn, I skulle redde mig. Åh, teamwork. Godt reddet. Fisning springer luften. Nu får jeg ikke luften nok. Ah! Åh! Fuck, der er folk. Ej, det er løgn. Der kommer der et hold derude. Jeg havde 1 HP. Okay, det var ham i mit liv også. Okay, det er bare... Jeg blev nakket af en AI, tror jeg. Blev du nakket af en AI? Ja, fra 200 meter. Jeg havde et... What the fuck? Okay. Der er ingen, jeg tænker, jeg skal have en flødebolle med marcipanbund, en himbeerflødebolle eller en lakridsflødebolle. Holy shit, det er altså... Hvad tænker I? Ikke den første. Så ikke med marcipanbund? Nej. Det er lort. Nej, men jeg tænker heller ikke, du er lakrids, men himbeer lige nu. Ja, det er lidt... Sindssygt. Jeg synes, du er meget hurtig til at marcipanbunden ud. Jeg synes, at marcipanbunden er lækkert. Jeg hader marcipan. Ja, det er fordi, kønne kan ikke give marcipan. Ja. Men derfor må du jo godt æde den. Jeg siger bare, hvis det er mig, så havde jeg ikke valgt. Kønne overvejen lige. Hvad hvis du skal besøge at spise, og der kun er marcipan fodbold tilbage, fordi det er det, du har guidet ham til? Så Ja, hvis jeg nu spiser dem, så er der jo ikke marcipan fodbold. Jamen, så havde jeg bare tænkt mig at æde flødebollen, og så kunne I skulle få bunden. med min lækre savl på, det er vel lige ham. Lidt, pludselig. Ja. Hvis jeg får et kill, så er det marcipanfødebånden. Hvis Kønne får et kill først, så er det... Hvad var det, du valgte? Jeg valgte alt andet end marcipan. Så må jeg det. Du så vælge en af dem. Lakris. Og hvis I skulle få et kill først, så er det Himber. Så det bliver ikke Himber. Kan han juke om? Jamen for helvede der, man snyder mig. Hvor kæft der er langt ned herfra. Der var ikke så langt. Ja, jeg løb. Men... Han er løbet væk her. Hvor fuck løber han hen? Han er nede i skraldspanden her, jeg rammer 2 gange. Han kommer ud igen, der er en anden PX også. Det er også. Ej, så kommer det med en big pump. Hvad nej, fanden? Nej. What? Så kommer det med, hvorfor en big pump? What? Åh, jeg vandt lige. Jeg vandt en PX fight, selvom jeg havde mindre livet ham. Jeg er stor tilfreds. Ja, der er en overkomst. Det er marcipanbund. Ja. Maja, skulle vi prøve at pikke en, så kommer der en, men fucking big pump og bare nakker os alle. Det er en, der fester. Jop. Jeg tror ikke, jeg kan lide det om det. Det var som at se Maja, der kan sidde og bygge. Okay, han rammer bare. Det er kun headshot sammen med sin big pump. Hvorfor får han også en big pop off-spawn i den første kigge? Hvad er det med? Der står en AFK over til venstre for dig. Ej, han døde der.
Det var nok Maiden til ham, det. Han er sniper på tårnet. Der er inde i det hus, der står lige overfor. Åh, for satan, der er i bag mig. Det er Cummings. Der er to på mig. Nå, okay. Ja, han er Venom. Han er et og midt år. Jeg sniper ind op på klokketårnet. Han er nok ikke fø... eller... han er nok stadig i live. Hvad er det? Det er 105 skadet. En... er det Iron Man? Personen, nej, personen der er dernede er mega low. Hurra! Ah. Tre ben. Der er en hvid. Kommer en ud af en... en død fall. Så er der en tilbage. De dør nu. De dør bare i zonen nu. Hvad? Han er heroppe. Er det sammen, der er 205? Står på en ring. Det ved jeg ikke. Åh, oh, jæv. Yeah. Er cracked. Altså, jeg har et LMG bare til at være træls med. Jeg hiver om ud. Tag ham. Jeg fik ham ikke. Kan vi pikke ikke sammen med, tror vi? Sagtens. Han er helt ud, han er helt ud. Hvor er der vildt der? Det kunne vi godt. Ja, det er sådan to gange der 30 år. Very nice. Det er pænt flødebolle med after race. Der er flødebolle race. Jeg skal næsten fejre smule flødebolle lige her. Så meget for det valg, så er det bare alle sammen med det valg. Nok en. Lidt der her, Mats. Hello. Nice. Han bruger mini sammen der. Hopper mini, det kan du godt glemme alt om det der. Jeg tror ikke han kan bygge på den ene side. Gerne eller ikke. Nice. Der er et bål her. Ja, det kan I bruge. Nej, nej, nej. Vi skal nok finde på. Eller finde på. Jeg tror han er gemt bålet. Han har fundet det igen. Der var læk. Ja. Wait, hvad er sanden? Hvem er der gemmer et eller andet guld derhenne? Det kunne godt lugte lidt af en revolver. Eller en pømmel fedt, ja. Oh, satan. Men det er som regel en af de to. Kan man godt hoppe for langt ind i sådan lande, hvor det ikke er dybt nok? Hvis man nu har en chili for eksempel. Altså hvis man kan komme hele vejen til agency op for Alasia jo. Ja, så, det kan jeg. Hvis man nu lige tager anti-gravity på, så... Stadig med en bund kunden. Det er jo en der. Nå. Nej, det vil ramme den. Jeg har en 10. Og den anden pusher. Jeg har 2 minutter, så det er lige foran. Jeg har 1 skid. Du er nødt til at hjælpe mig. Isco Gaming to the clutch. Oh my god, det kom fint. Ej, kan du tage mig igennem vinduet? Gå til lige lidt længere op. Lidt tilbage. Okay, okay. Der. Sådan. Den der vinkel, der kan jeg. Enten er Iron Man på flugt, eller så er der en, der sidder og wanker med korn. Ej, Iron Man er på flugt, han er herude. Åh, oh, what the fuck, han er kommet langt væk. Ej, vi skal starte med fall damage. Okay, det virker ikke med bil. Okay. Jeg synes, jeg har en bil. Oh my god. Okay. Jeg skulle, han skulle tilbage til stark. Oh shit. Han sidder hernede. Jeg er derude. Han er nok. Get snipped. Han er kun nok. Ramt 100. Nice. Ah, jeg flyver han afsted. Kalima. Jeg er hvid. Ja. Nok. Cracket om han er der. En nok dernede. Der er to big shields hernede. Oh. Han ramte hvid af. Og nokket en over der eller andet sted. Bagfra. Hvorfor er der så mange ude i zonen? To mand bagfra dig. Der er mere end en. En mand lige på mig, jeg har intet leveret ud af zonen. Nej. Der er ikke noget, der er ikke noget. Jeg fik ham den der. Han har en banaskan. Oh! Holy shit. Hvorfor vil folk så gerne zone fight? Men der er noget, de ikke bare rammer mig en gang her, du. Det gør de sgu. De sidder og prøver at rest ud i zonen. Okay. Du har bandagekanonen, ikke? Jo, men der er ikke et skud i. De er kommet til dødzonen. Jeg når igen, tror jeg. De står og wrestler i zonen, jeg nokker to af dem igen, fordi... dødzonen. Jeg dør så også, man altså. De dør begge to af zonen. Ja.
Kom nu, bandagegården! Der er oven købet en bil, der lige der. Oh my god. Hvad står de prøver at rest ud i zonen igen nu, eller hvad? Okay, med i zonen. Hvorfor vil de prøve at rest ud i zonen? Jeg var første. Der er en kiste over. Masser, Mads. Det er det. Altså, der er ikke noget, jeg mangler lige nu. Nej. Teammate, Matt. Jeg har sgu det hele. Jeg har det hele, ja. Masser, Mads. Simpelthen. Ah, no. Men kunne det tre ikke lige have haft en bredere hitbox? Jeg elsker godt. Hun løber en ud, det var altså fire lande ude på. Jop. Er du sød eller hvad? Det er så pænt, du sagde. Ja, okay. Ah. Wait, hvordan fandt skød han mig der? Okay. Find en stor samling Pokémon kort kun. Nej. Det er jo smidt væk der jo mindre. Hvad? Jeg havde ikke troet om dig. Jeg troede, du var sådan en, en samler. Ja, men jeg tror, at min forældre smed væk på den tidspunkt, hvor jeg var klar. Jo. Hvem ved ellers, du havde gudekort? Ej, jeg havde nogen okay nogen. Jeg havde ikke den der, altså First Edition Charizard for eksempel, men jeg havde der nogen, der nok havde været et par tusind kroner mere. Så. Ja, vi skal til Dubens. Hvor tager vi hen? Dubens. Åh nej, Isco. Jeg prøver at komme ind og rest over. Ramt plads. Cracked. Knocked. Isco hans mikrofon, den er lidt... Og du kommer der. Okay, nice. Han er low. Wait, han er ikke død nu. Jeg kan se ham. Der. Wait, der er nogle andre, der er en på mig. Oh my god. Jeg er bare fucking ned. Så skjort. Så var der en mate, der kommer nu. Nej, det var et andet hold. Ja, sgu da. No. Wait, så er han der. Nej. Oh my god. Nej, det gør ikke. Sovligt. Ej, de er tre efter mig, så det er måske fair nok. Nej. Det var dårligt, Sweet. Jamen ja. Jeg løb bare skud efter en med en shotgun for lang afstand, fordi han ikke har noget våben, og så finder han A, og så smadrer jeg mig. Han er gået AFK. Han skulle bare lige have lame, man. Nå. Han er stadig på min skærm. Ja. Stort chiller. Simpelthen. Det er få. Nej, jeg var oven bag væggen, dommer. Hvordan dommer, oh my helvede. God. Du er lige klippet hjem igen. Ja, det synes jeg da nok lige. Ja. Yeah. Det skal du ikke sige. Ikke? Nej, jeg hader bare. Jeg hader bare. Fucking lorte var, man. Men det er det Iron Man? Ellers er det en, der har dem. Jeg tror, det er en, der har dem. Ja. Over der. Det var også Iron Man. Så du har faktisk ret uanset hvad. Åh, port og fort. Det er faktisk det, som jeg rigtig kan bruge dem til efterhånden. Det er bare til at reboot med. Det kan du godt glemme alt om det lille reboot, du. Fik på en lille sådan af der. Ja. Hvad er den, du nu? Det ville da godt, hvis du ikke vil have den. Jeg har ikke noget imod den, men jeg tænker, du, den går mere nyt hos dig. Tag lige den der mini der. Ja. Kom lige her. Du skal lige bytte shotgun over. Du er sgu en sukkerfejr der, Esma. Ja. Hvad er det for en challenge, jeg klarer det her? Generate power to start gravitos by riding zip lines. Okay. Godt gjort. Der er vi lige lidt gode der. RPG. Jeg har ikke noget. Selvfølgelig får en lille væg der stadig. Jeg har 5 minis. Ja, det er lidt langt væk. Jeg tager lige her.
kommer ind. Hvordan får han den væk der før? Det forstår jeg ikke. Han kigger engang på mig. Jeg har også bare ikke noget, jeg sidder der og også. Han midtkitter på mig. Så er han med RPG'en. Han er midt. Han er færdig med sin midtkit nu, sådan noget. Der er ikke så meget. 18 på midt. Bare spil. Han har meget liv. Hvor din pump, den skader ikke meget det. Hvad laver han? Hvad, mate? What are you doing? Du kan nå isko endnu. Sidder vi bare og deler os af alle vores enemies her? Måbenbart. Ja. Ja, ja. Han gad sgu ikke mere. Der er aftensmad, eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Kønner du bare løbe uden? Ja, jeg er ikke. Jeg, nej, jeg er endnu ikke med kåren. Kønner jeg for gun. I'm gonna be forever gone. Det er ikke sådan en sang, men... Oh, anden var forvirret. Leon er nok. Leon Summhengste, han var nok tysker. Hvad? Han er nok, om du... Ja, forvirret. Ja. Der er en lige under mig her. Hvad, han har mange match, en af det. Han bygger krat i med noget væg, ham der. Han skal op på den bakke, og sådan er det. Det er hans højdegrund. Det er hans busk. Han har spillet skjort, men ikke meget. Åh, der bygger sig fra Isco Gaming. Han er lige under. Og der er en lige på siden af. Det er den boks der, ja. Der skal være hul i, men jeg kan godt lide det. Jeg ved det godt, men okay. Jeg skulle ligesom, jeg kunne fordere det. Ej, han hopper ned på dig. Han er intet skjort nu. Han er en næsten død. Det er sådan et godt håndlagt call det der. Sådan. Så den sidste. Det har med RPG'en. Åh nej. Der er ikke nogen match. Åh nej. Altså mange fuck kan der... Altså det er helt vildt mange matcher, han har. Ja, han er bare vildt. Men altså. What, han har mange match. Jeg vil ikke for. Så kig med RPG'en. Du har nok mindst liv. Han er en stack gut om det. Du kan se ballerne på ham. Lige i måsen du. Ja, simpelthen. Ja. Lige imellem. Lige med bare, han har skjold på det issue. Det er han. Ej, vi kan mere gerne det. Det tror jeg sagtens. Det tror jeg sagtens. Han er godt nok bange for pig. Ja, der er ikke kæmpe service drenger. Hvad laver han? Skyder han træet, så du ikke kan få matchen? Ja, jeg tror det. Er han ikke ved at zone noget? Åh, oh, så fandme det. Oh my god. Han havde ikke mere skjold. Nej, men han er nok stadig... Jeg ved ikke godt. Bimse would be very proud. Ja, men den var altså... Hvad lever han, når han bruger lidt timer derop? Jeg tror, da gang han begyndte at bygge op på det bjerg, det der bus, der tror jeg, han havde 3K match. Og så begyndte han bare at bruge. Ja, han var ikke med skjold. Og han er begivet. Også det. Han ville gerne vinde. Det må man sige.